alle sammen. Velkommen til den her video i dag. Så har vi faktisk hørt, at den her gang den er aldrig gået på. Og den er nede på skolen, men der er aldrig nogen, der er gået på den. Men vi prøver ellers bare at bruge den i. Ja. Er det meget creepy, Danny? Ja, prøv at se, der er sådan en helt sort den. Hvad fanden er det den? Fuck it. Der er nogen voldtaget. Men de zoomer lige hurtigt ind. Og det var alligevel ikke noget. Ja. Det der klasselokale. Fuck, de er uhyggelige. Er det for noget? Ja, hvad fanden er det? Hej, Danny. Det er Danny. Hej, jeg søger noget. Jeg zoomer lige hurtigt ind. Hallo? Hallo? Okay, jeg zoomer. Det bliver bare en mørke kælder. Så bliver jeg sådan ekstra hud på en måde. Nu vil jeg faktisk stikke noget ud. Fuck, der var en. Fuck, der er en dør, der åbner, Danny. Prøv lige at mærke mit hjerte. Ej, Danny, vi skal lige tjekke det her først. Danny. Der er en fucking cykelhjelm. Kom. Run. Okay, de er væk. Jeg tænker, at det her det er et afsnit, men det er faktisk fucking uhyggeligt. Så... Hallo, vi ved ikke engang, hvad det er. Det er det creepieste. Det er ikke kæft i den sigt, ja. Det er ikke engang nogen, der sådan... Nej, vi mener det her. Det er ikke nogen prank. Nej. Please lad være med at skrive, det er bare noget på sjov. Jeg mener det er real. Vi ses i næste del eller næste video. Hej hej.